Jeg vil, som jeg sagde til dig, altid have, at vores spillere udviser gejst, gnist og glød i vores spillere, i vores indstilling. Og hvis vi ikke kan have det, så er den bedste måde at rette op på det ved at tage nogle andre ind. Så vi kommer ikke til at gå på kompromis med det. Det mener jeg ikke, vi har gjort. Men jeg medgiver, at vi har haft et par kampe, og ikke meget mere end et par kampe, hvor det har været sådan, at man med en god ret nok kunne pege lidt efter det. Det skal ikke gentage sig.